starter med vores kendingsmelodi, De Glade Musikanter. Thank you.
Thank you.
Oh,
hvis nu der er nogen, der byder jer en øl eller en drink eller sådan noget, så skal I ikke sige nej. Så der spiller vi. Sig ikke nej. Nej vel? Thank you.
Det er så skønt, vi under de der leve. Vi har aldrig prøvet rundt. Nej, ikke og der hvor vi kommer hen, der bliver vi sat med nok varmt. Den her ville vores guitarist så gerne spille, så det tager vi. Jeg havde engang en båd. Hun er nemlig bager, skal jeg sige. Havde engang en båd, ja. Hun er nemlig bager, og hun kan nogle gange godt finde på at tage lidt kager med til at slå op i øver. Og ham her ved siden af mig, han er forhenværende bager, så vi har simpelthen godt. De kalder dem kringbøger. Ja. Det er jo ikke fat bøger. Det er I'm
Thank you.
der omkring. Det var da simpelthen været lang tid siden vi startede, så jeg må nok sige, så går min tanke hjem. Så den spiller vi. Og det bliver så den sidste par i aften. Ja, ja, men dansemusik. Spil. Ja. Store kredse eller noget, der er plads til på gulvet. De pæne, de må gerne gå i midten. Og hvem er det? Så der vil jeg bare sidde lige på. Vi tager første og sidste. Jeg spiller rigtig meget, og du spiller ud. Yeah.
Tusind tak for i dag, og rigtig godt hjem alle sammen. Og på gensyn næste gang.